që ne që të ndruar teleshikues, mirë se erdhët në programet radio televizionit Zëri i Kosovës që transmetohen nga Danimarka. Në vazhdim do të intervistojmë ministrin e mbrojtjes, zotrin Morten Bufsko, me të cilin do të bashkëbisedojmë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në Danimarkë që do të mbahen në 1 nëntor të vitit 2022, si dhe për marrëdhëniet bilaterale të Danimarkës me Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë Veriore dhe natyrisht edhe për atë se çka duhet të bëjnë shqiptarët në këto zgjedhje të ardhshme. Forsvarsminister Morten Bufsko, welcome to Radio CV Kosovës Teme. Tusen tak. I fylje megafon, sinis të velja Molling, socialdemokratën e sto që atë vejat dhe në skanes mistë forsruk në policiske parti. O te ha socialdemokratën e vejat sidën që të zunë në fintën. Ja vil start me asë përraj, dhe e të gë et socialdemokratën e er dhe në skanes mistë forsruk në policiske parti. Jeg tror, det hænger sammen med, at vi jo i Socialdemokratiet traditionelt godt kan finde balancerne. Det vil sige balancerne mellem land og by, for eksempel balancerne mellem generationer, og jo altså så også har en politik, som favner bredt. Og det vil sige, at for Socialdemokratiet så er det centrale jo at have svar på de både håb og bekymringer, som danskerne har. Og lige nu står vi i en meget, meget stor krise. Vi har krig i Ukraine. Vi har Putin, der truer fred og sikkerhed i Europa. Og vi har familier, som har meget svært ved at få enderne til at mødes, fordi de stigende energipriser, de stigende gaspriser, de stigende forbrugerpriser generelt selvfølgelig påvirker familiernes økonomi. Og der har Socialdemokratiet fremlagt en hel række tiltag, som hjælper almindelige familier, sikrer, at det bliver nemmere at få enderne til at mødes. Og det tror jeg, det er det, som vælgerne belønner nu, som jo så betyder, at vi også i den valgkamp, vi er i nu, er suverænt det største parti i Danmark. Hvis I beholder magten efter den 1. november, kan danskerne forvente et bredere samarbejde med de andre politiske partier? Ja, det håber vi også, at de andre partier vil være med til. Vi har jo sagt det meget klart, at de udfordringer, vi står overfor, de er så store, at vi er nødt til at lave dem i et bredt samarbejde i Folketinget. Og det vil sige hen over midten. Og det siger vi, fordi at det at lave brede aftaler, dem har vi lavet mange af i den her regering. Og vi kan jo se, at det er det, der er holdbart. Og når vi står i så stor en krise, som vi gør nu, så er det vigtigt med brede aftaler, fordi de er holdbare. Selvom indvandrerpolitikken er ikke topprioritet i den her valgkamp, betyder det, at det ikke er nødvendigt med flere justeringer eller stramninger af indvandrerloven? Altså, vi skal have en fast udlændingepolitik, og den skal også være stram, men den skal ikke være skør. Vi har heldigvis stor succes med integrationen. Der er masser af indvandrere, som klarer sig fremragende i det danske samfund. Og det er en fornøjelse at se, og det er sådan skal det være. Vi skal gøre mere for at styrke integrationen. Vi skal gøre mere for at sikre, at uddannelserne bliver bedre, at mulighederne for unge, der gerne vil have en praktikplads, bliver bedre, og at trygheden i vores lokalsamfund bliver styrket. Vi skal have mere fokus på integrationen, men så skal vi stadigvæk have styr på tilgangen til Danmark, fordi vi ved, at hvis vi ikke har styr på tilgangen til Danmark, så er det integrationen, den knækker. Og den knækker i vores boligområder, og det er ikke godt. Så derfor styr på tilgangen, mere fokus på integrationen, og så skal vi udnytte, at det går godt i dansk økonomi, og så sørge for, at folk kommer i uddannelse og får et arbejde. Det er jo, når alt kommer til alt, det bedste, der kan ske. Hvis vi skal snakke lidt om udenrigspolitik, hvad vil du sige om forholdet mellem Danmark, Albanien, Kosova og Nordmakedonien? Danmark har jo i årtier spillet en stærk rolle på Balkan, og også i samarbejde med Kosovo, eksempelvis Albanien. Jeg er selv albanske venner, og der er tætte bånd mellem Danmark og Albanien, men der er også tætte bånd mellem Danmark og Kosovo og andre dele af Balkan. Vi har jo i 90'erne haft soldater på Balkan, og det havde vi jo sammen med FN i første omgang. Vi havde det sammen med NATO, og nu har vi jo afskaffet vores forsvarsforbehold, så nu er det jo faktisk muligt igen, hvis Folketinget vil, at være med til at tage et ansvar for stabiliteten på Balkan. I Kosovo har vi jo også soldater, og det har vi haft i et stykke tid nu, sammen med NATO-operationen dernede, også for at bistå
forsvaret og bistå i at holde fred og ro og stabilitet. Så Danmark har et tæt samarbejde med landene, og det skal vi fortsat have, fordi Danmark, selvom vi er et lille land, så kan vi faktisk godt tage et stort ansvar, og det viser vores mangeårige engagement jo på Balkan. Du sagde, at du har nogle albanske venner, men mange albanere er virkelig stolte i Danmark, for Danmark har altid støttet albanerne. Så hvad vil dit budskab være til herboende albaner, som ja, flere af dem, du har kendt igennem årene? Det er meget enkelt. Bliv ved med at engagere jer. I gør det fremragende. I er et stort plus til det danske samfund, så hold fanen højt. Bliv ved med at engagere jer. Få indflydelse. Gå ind i politik. Og sørg for at være med til at påvirke lokalsamfundene, der hvor I nu bor. Det er vejen frem, og det er der rigtig mange albanere, der gør, og det skal I bare blive ved med. Një nga rinistit shqiptare që gëzon respekt jashtëzakonisht të madh nga ana e ministrit të mbrojtjes Morten Busko është rinistja shqiptare social-demokrate Arbresh Useini me origjinë nga Tërca e Tetovës. Përshëndetje shqiptar, jeg står her med Morten Busko, som jo har stillet op nu også her igen til folketingsvalget, og til jer, der bor i Omegnskommunen, så vil jeg rigtig gerne anbefale jer at stemme på Busko, som den senere tid jo virkelig har vist sine store muskler som forsvarsminister, og som gennem mange år jo har stort kendskab til Balkan og Balkanfolket, og er rigtig god ven til os.